Denne video giver dig en hurtig introduktion til de nye brugervenlige funktioner, så du kommer hurtigt og nemt i gang. Lad os starte med at se på menuen, som vil bestå af de moduler, som netop din virksomhed arbejder med. Derudover har du under menupunktet Administration alle dine administrationssider samlet i sidenavigationen. Og generelt vil alle underliggende sider fra menupunkterne nu kunne findes her. Hertil finder du et yderligere niveau ved at klikke på pilene. Lad os nu se nærmere på søgefunktionen i menuen, som udover en forøget søgehastighed, nu også kan søge på tværs af al tekst og opgavetyper. Så hvis du f.eks. vil finde en opgave, som indeholder ordet oversvømmelse, kan du lynhurtigt søge det frem, uanset hvor i opgaven det står anført. En frisøgning søger på tværs af alt, medmindre du selvfølgelig angiver andet. Du kan også søge på andre parametre, som f.eks. et vejnavn. Og så kan du altid sortere søgeresultaterne efter f.eks. opgavens status, eller du kan søge på f.eks. et referencenummer. Derudover kan du nu hurtigt og nemt vælge at sortere de kolonner, du foretrækker. Så hvis referencenummeret f.eks. er det, du bruger mest, kan du hive det hen foran og i det hele taget ændre et hvilket som helst element. Du kan også gå ind under kolonner og vælge kun at have de kolonner synlige, som er vigtige for dig. Når du har opsat dine præferencer, behøver du ikke bekymre dig om, at det hele er væk ved næste login. For systemet husker netop dine brugerpræferencer til næste gang. Og hvis du bliver lidt for ivrig med at slette kolonner og rykke rundt, kan du altid gå tilbage til den oprindelige opstilling ved at klikke på nulstil tilstand. Navigationen er ligeledes blevet mere brugervenlig. Hvis du f.eks. sidder med en lang liste, og du arbejder med de enkelte opgaver, så åbnes der nu en dialogboks i stedet for et sideskift. På den måde kan du altid se, hvor du kom fra, ud fra den grønne markering. Du har også mulighed for at skjule sidenavigationen, hvis du vil have mere plads at arbejde på. Og skal du bruge den igen, kan du blot klikke på navigationsfeltet. Vælge en ny side, hvorefter sidenavigationen automatisk flytter sig igen. Ønsker du, at den udfoldede navigation skal fastgøres igen, klikker du blot her. Så er det blevet tid til, at du selv udforsker og dermed bliver fortrolig med det nye site. Du er mere end velkommen til at kontakte os, hvis du har spørgsmål, og får du brug for support, kan du altid klikke på logoet oppe i venstre hjørne, hvorefter du finder alle supportinformationerne i boksen til højre på forsiden. God arbejdslyst!